Kig ned! Kig ned! Ej, hvor sjovt, Nico. Wow, det lyder virkelig aggressivt, som om at det er en eller anden virkelig. Hvad sagde du? Minus 400? Minus 450, og så 15, og så 415. Jeg ved godt, at... Det er jo omvendt. Er det ikke? Nu ved jeg godt, hvor jeg spacer henne. Ja, no shit. Jeg havde givet dig koordinater, hvis du fucking havde bedt om dem. Det vil jeg. Jeg var fri for det. Jeg var gerne fri for det. Nico, går du ikke bare igennem portalen? Det er jo ikke så svært. Hvorfor skulle jeg nogensinde? Jeg skal hjælpe mig med at bygge en iron farm langsomt, du. Jeg er så ligeglad. Jeg er ikke lige der, hvordan fuck det virker, men det er gratis obsidian. Hej, Nico. Hvordan virker det her, seriøst? Hvordan virker det der? Jeg hader dig. Jeg hader dig. Jeg hader dig. Hvordan virker det? Jeg hader dig. Bare sådan, hvordan? Jeg fjerner portalen, så spawner den simpelthen en blok på her. Fuck dig, Nico. Obsidian kan jeg ikke spawne ind i Obsidian. Nej, men den spawner altid en blok over. Den burde Ja, spawne no det shit. samme. Nej, når jeg lighter en portal, så burde den spawne det samme. Det er sådan, det virker jo også, ikke? Oh my god, man. Eller jeg har ikke engang sagt, at jeg gad det her. Jeg vil bare gerne ud af Nether. Okay. Så jeg skulle sige det. Okay. Du begyndte at dræbe mig, Nico, så derfor dræber jeg dig. Er det ikke fair nok? Det der. Jo. Du Jeg har dræber det mig vist så på, mange i gange. din video, ikke? Viser du snart den der, så jeg faktisk er fri til ikke bare at zoome rundt der. Nico har slået min... Nej, Nikolaj har slået min hund ihjel i støveren. Ja, fucking hjælp. Jeg kan godt lide sådan et hard at sige, har faktisk et hjerte, har faktisk en puls. Ej, jeg er sådan rent faktisk brug for hjælp til at bygge det her. Nico, hvis du hjælper mig med at finde på designer, så det er min base på en anden. Helt seriøst, ikke? Jeg har rent faktisk brug for, at du viser den base til mig, så jeg kan begynde på min video. Det skal jeg nok snart. Og så siger du, hvor det koralrev er. Ja, det er admin abuser. Hvad er den efter? Har du... Hvad fuck, det der var random. Sjov. Fuck, det var random det der. Men det var... Ja, det er admin abuser. Nej, okay. Tap to see. Lad tilbage 2 sekunder. Hvad? Lad tilbage 2 sekunder. Vent. Hvad er han nu sådan til dig? What's your number? Der er en, der har skrevet til mig på Send Me. Hedder det ikke det, eller fuck hedder den? Hvad fuck hedder den? Send it. What's your number? Altså, det er bare mine venner, jeg skriver med her. Det er ikke som, at jeg doxer mig selv, hvis jeg sender nummeret derinde. Jo, så kan jeg se det. Ja, du var aldrig ringe til det alligevel. Jeg tvivler ikke på Det er fucking nummer. Du er gode nok venner med mig til at have dig på Snapchat, så gætter jeg på, at vi er gode nok venner til, at du ikke doxer mig. What's the best thing about being 14? I don't know, man. That's so Minecraft doing the crazy. Eller kunne jeg bare lige blokke dig? Hey, det gør du ikke. Alligevel snapper vi aldrig på Snapchat, og jeg er bange for, at du doxer mig en eller anden dag, fordi du bliver sur på mig som et lille barn. Hvorfor skal jeg blive sur på dig? Jeg tror, Nikolaj har slået min hund ihjel. Nå, det er jo heller ikke vigtigt, at din hund slår ihjel. Eller jeg kan ikke rigtig lide dig lige nu. Nej. Nej! Du er så folder, bitch. Fuck, det er sjovt, der er sådan, man kan lege det faktisk rigtig sjovt. Det gør sådan, ikke? Så længe jeg ikke dør dig, den her. Okay, så nogen andre sidder du og Så det er ikke sjovt for mig. Det er faktisk racistisk, Nico. Du bliver bandet. Han er jo sort. Er det bare fordi, han er sort? Wow. Det er jo ikke løgn. Nej. Let's go. Hvem er det, du kalder sort? Dig. Nå, det er rigtigt. Ja, begge to sort. Nej, jeg er ikke sort. Jeg er live på Twitch. Hør det der. Jeg er lidt, du er sort. Nej, man kan ikke engang høre dig på en Jeg indspilling. er jo sort, Nico. Det er faktisk crazy. Det er racistisk. Ja. Vi skal blive bandet. Nej, man kan ikke engang høre dig på en indspilling. Jo, det kan man godt. Du er sort, Nico.
Du blokker ikke, mand. Let's go. Nico, du er så dårlige flaver. Jeg er tilbage 2 sekunder. Panda skriver til mig. Nu er Panda skrevet til dig. Jeg håber ikke, det er fordi, han har fundet dupe-glitchen. Oh shit. Jeg er live! Han siger bare, det tog fandme længe for Ej, dig jeg at har ikke spilles. nogen dupe-glitch. Det er absolut kun det, han skriver til Så der dig. klipper jeg lige og sender det til Panda. Jeg kan ikke Der er have ikke nogen træls på dupe-glitch. band for ingenting. Selvom hvad fanden det er. Der er ikke nogen dupe-glitch. Hvad for en dyrpitch det er. Der er ikke nogen Der er dupe-glitch! ikke nogen. Ellers gør det her. Hvorfor For fanden evigt. skulle det nogensinde være det? Nico, fortæl mig lige nu, at du skal gøre det her for evigt. Der er ikke nogen dupe-glitch. Okay. Det er Okay, dupe-glitchen. hvad for det Dupe-glitchen. sukker? Nej, jeg Okay. fortæller dupe-glitchen til ham. Dupe-glitchen handler om, hvis at du dræber en person nok gange, får du personens loot igen. Det er rigtigt. Hvad mener du? Nej, det gør jeg Det ikke. er måske derfor, vi alle sammen Det har er en milliard rigtigt. døde. Nej, fuck dig. Jo, jeg tror Nico og K har 300 eller sådan noget. Jeg har dræbt den så mange gange, så jeg Skal jeg fik bare aldrig. dræbe Nico? Jeg hader dig. Nico, er Jeg det kan godt lide bare, jeg kan godt lide, at der bare ikke findes en dupe glitch, og vi laver bare løgn lidt. Men hvordan har jeg så fået den netop ikke? Jeg ved godt, at Narsen han ikke kan lide at køre ind. Okay, du ved godt, at K har Det villagers, kan jeg ikke? godt. Stadig. Jeg har også villagers. Men jeg gider ikke gøre en netop, medmindre jeg bor i Men det Sverige. jeg kan godt lide at Og gøre. det vil ikke undre mig, hvis K han tager nogle dæk for Hvad? Mig ikke søge. Man kan ikke bruge X-ray, din idiot. Det er K vil sikkert finde en eller anden metode. Hvordan har jeg så fået den netop? 20 er god til. Det ved jeg ikke, alt det. Vi har dupet det. Jeg der på. Oh my god. W. Oh my god. Fuck, jeg elsker K stream. Jeg står og kigger på den, og jeg jumper nord. Hvordan er jeg faktisk lidt ligeglad? Hell no, man. Nej, jeg står på min lille client. Hvis du gerne vil have mit nummer, så skriv til mig privat. Jeg har ikke set det højt, jeg er live. Jeg kan godt lide, at du bare skal gætte 4 numre, og så får du mit nummer. Skal jeg? Fik jeg Ja. endelig lov til at overleve? Men du skal ringe til alle numrene. Ja, præcis. Yay. Jeg er simpelthen ikke til på. Jeg har ikke. Jeg fik endelig lov til at overleve. Det var lidt Øj. sygt, at Nikos glitch var. Der er folk, der sender dig tap to see. Jeg ser ingenting, når jeg klikker. Er det troller de mig, eller hvad? Bo, han er... god. Åh. What? Hvor jeg godt, nå. Det var sjovt, det Ja. var sjovt. Hjalte? Hvem er de der hund? Ja, PTSD. Hvem hunde er det der? Bare lige hurtigt, hvem hunde er det der? På Min. hvilken server? Nå, på K-server. Nej, hvorfor står du med ihjel? Kom lige ned. Du har ikke dit netherite på, vel? K. Det har godt. Jo, det har jeg. Og jeg står og slår min hund ihjel og på lang tid fat i. Har du dit netherite på? Ja. Flygtede, altså. Jumper han der jo! Du kan der er ingen, der fucking tør at fight mig. Jeg svæver. De er sådan nogle pushes alle sammen. Jeg Ja, du gider. gad heller ikke fight længere, Hjalte. Du sagde, du ikke Jeg- gad at fight længere. Jeg er ved at bygge en testsætning, når jeg Nej, gider. seriøst, du må ikke dræbe med Mason. K, din hund må ikke dø af Mason. Få dem væk på en eller anden måde. På derfor sen. Det er faktisk ikke en dårlig idé. Ja, lad være. Lad være, det er ikke engang sjovt. Men Andersen, jeg ved godt, du vil have mig til at dræbe alle hans hunde. Ja, det har du måske ret i. Min hunde. Det er min video. Guys, Okay, nu finder jeg en Nico? bug på serveren. Vi kan lave en aftale, Nej, jeg finder en bug. Jeg finder bug serveren nu. Vi laver en deal lige nu. Nej, rent. Nej, jeg finder en bug nu. Okay, jeg lader være med at dræbe dig, hvis vi kan lave en deal. Okay, jeg stopper med at dræbe Nico på den anden server. Nej. Så du kan mig til at dræbe hende. Ja. Og jeg dræber aldrig Nico på den her server. Nej, det er ikke Du værd. er en, Arsen. Ej, det mener jeg seriøst.
Det var så lortet klam. Det var godt, jeg var faktisk lige min pickaxe, så tror jeg kommer til at droppe. Jeg har en Unbreaking 3 helmet med 2 durability. Hvor er du? Kommer. Der er du altså. Jeg vil godt bruge slå mig ihjel. Oh fuck. Jeg har et hemmeligt våben, som ingen noget er. Jeg har mit sværd. Sharpness 255. Bo, vi er bedre. Det tror jeg ikke på. Det tror jeg ikke på. Vi er bedre. Kom her og slå mig med det. Hvis jeg sharpness 255. Jeg ved godt, at Panda vil bande mig, hvis jeg bruger det på en. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Jeg ender på ham. Så jeg skal lige starte med at filme. Hurtigt ting. Hjalte! Alle følger efter mig. Især den en cave. Selvfølgelig, du slår min hund ihjel. Ja, altså jeg har en maxed out pickaxe, så hvorfor Og du ikke? prøver at choppe mig, det tipper min PC-skærm. Vil han vide, hvorfor ikke? Fordi, du ved, det skal jeg ikke. Fuck. Jeg kunne... Nej, min hjelm. Min hjelm. Yes! Vi slår dig ihjel! Jeg er cooked. Jeg har slet ikke et trap setup. Jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Bo, du kan ikke bruge tid på den trap her. Nej, jeg har sgu da ikke tid til at spille Minecraft. Jeg har et liv. Hvor er AK? Så kom, fight. Oh fuck, stay. For jeg ved ikke, hvor I er. Hvor er I? Vi fighter ham på serveren. Hvor fuck er du? What the fuck? Han er død! Han er fucking død! Okay, en ting. Aldrig jagte mig i en fucking cave. Det mener jeg. Aldrig jagte mig i en fucking cave. Havde han fucking Jeg har mange crystals. havde han crystals? Ja, Fik du hans crystals? nej. Yes, jeg har dem stadig. Jeg har 53 crystals på mig. Er du død? Ja, Men jeg har så ikke noget loot på mig. jeg kan ikke engang være en mere. Jeg gider ikke være mere, hvor jeg er for dårlig. Nej, det er fordi jeg gader. Jeg havde Pas på, man kan få tæt på ham. Du kender godt reglerne med crystals, jo. Ja. Er du sikker på, at jeg kender det med crystals? Jeg tager nogle spiller mod mig. Jeg ved ikke, Axel. Jeg ved ikke, om det fucking OP jeg er med crystals. Lige meget, hvor god man er på PvP. Er du klar til nummer 2? Nej, pot up! Pot up! Godt, jeg pottede ellers op ved dig. Kom her, K. Kom her. Vi potter op. Pop op, jeg ved ikke, hvad det betyder. Potter potions. Vi kan hjælpe dig. Jeg kan potion. Og vi kommer lige ind og se, hvad fedt I laver. Op. Jeg kan ikke tage vandkamp. Nu hvad jeg sagde. Nej. Jeg ved, Nico, hvis du hjælper mig, jeg giver dig en stack guard apples. Jeg ved godt, han ændrer på 10. Han har ikke en stack card Jeg har apples. 100 dyrk glitch. Jeg har 2 stacks guard apples. Hvis du hjælper mig, så giver jeg dig en stack guard apples. Det er godt, hun også har en stack card apples for os. Nico, det du skal, det er bare stack mig op. Giv mig op, det mener jeg. Og du er løbet væk. Nej, det er ikke alle sammen bare på team sammen. Bo, du God burde idé. slå Kom. mig ihjel før. Kom tilbage. Kom tilbage. Så jeg vil lige give jer et råd, hvor prøv at komme til... Jeg har ingen ændre på. Slash DPS. Nej, lad være, det må du ikke. Ikke gør det. Det er Nico. Det er Nico. Jeg vil ikke råde jer til ikke at Accept. tilbage til Accept. at villagers. Det er en joke, jeg ved ikke engang, hvorfor jeg er villagers. Vi har ingen. Hej. Nej. Det er bare lige så jeg ikke mister et for meget. Fordi på, kan du huske der, hvor vi satte villagers op? Ja. I det nye sted. Jeg har lavet den Vi er ligeglade bedre med Hjalte. Alle glitchhold ind i glitchgruppe lige nu. Nej, Okay. fuck jer. På, jeg svær, I er så klam, og jeg ved sgu ikke, hvad villagers er op. Fuck, jeg kan ikke huske, hvor glitchgruppe er. Hvordan den ser ud. Nå, jeg er live. Så slut liven. Det er Jeg vigtigt. muter. Bare, I will be right back live. Hvor fuck er glitch-tingen henne? Men hvorfor skal jeg ud til glitch-ting, tænker jeg bare. Altså. Der er den. Okay, bare VC ind i glitch-tingen lige nu. Okay. Okay, goodbye.
Let's go. Let's go. Jensen kom ikke i en clutch, bitch. Jeg vidste. Jeg vidste everything clutch. Jeg vidste. Oh my god. Let's go. Let's go. W clutch. W clutch, jeg mener W. Nej, mit vand! Mit vand. Lilla fulla.
fuck. Oh,
Hvad så? Jo. Hvad er du inde på? Hvad sidder du og spiller lige nu? Minecraft. Nej, har du fået bygget mit hus? Nej. Hvor er du sort? Wait. Jeg skal lige skifte mit skin. Bøh. Jeg sagde til mig selv, at lige så snart min skov gik i stykker, så skiftede jeg mit skin til en catgirl. What? Så... The fuck? What the fuck? Det virker tydeligvis ikke. Multiplayer... Nå, du er den eneste inde på serveren simpelthen. Mhm. Hey, Rune, Mhm. er du hen ved spawn? Ja, der er jeg. Kan du høre det? Hør hvad? Hvor er du? Ved spawn. Okay, men så burde du også kunne høre det. Jeg kan høre din computer sige Minecraft-lyd. Nå. Kan du ikke høre jukeboxen? Nej. Get over there. Hey. Get over there. Derovre med dig. Vent nu lige lidt, Sebastian. Du er sådan næsten lige præcis ude af rækkevidde. Så. Musik. Hvor? Kan du ikke høre det? Hvor? Kan du ikke høre det? Jeg dør, bro. Kan du ikke høre det? Nej. Det er muligvis fordi jeg har slået musik ned. Jeg har dræbt musik. Krone. Jeg kan stadigvæk ikke høre det. Sådan der. Sådan der. Hey Rune, har du noget læder? Rune. Nå. Bliver jeg nødt til lige det tror jeg. Ja.
Hvor er du henne? Jeg er væk. Det er også nu. What the fuck? Du er god, Fiona. Jeg sagde det jo. Prøv at se. Jeg tager lige kappen af. Jukebox. Nu ser det meget bedre ud. Jukebox. You at it. Det ville da være sjovt, hvis jeg så havde sat en voice changer på. Nej, så skyder jeg dig. Jeg tror det var ødelagt mit hus her. Jeg skal lige lyde som en ugu-girl. Nej, du skal ej. Jamen altså, hvis du gerne vil dø, så gør det bare, selvfølgelig. Men du skal ikke gøre det. Nej. Det er nok det der. Jamen, hvad synes du om mit skin? Jeg synes, det er meget grimt. Jeg er 100% sikker på, at der er nogen, der bliver ved med at grief min PS. Okay. Hvis du ikke kan se det i forvejen. Tror jeg godt, jeg kan. Glemte helt, at jeg kan gå igennem Obsidian.
Rune, Ja, hvilket level er du egentlig? det ved jeg ikke. Jeg har lavet mig et Hobbit House. Okay. Rune, hvad laver du egentlig? I don't know. Jeg synes hele tiden, der er nogen, der brænder. Nå, det er mig. Er du sikker på, at det ikke er mig, der brænder? Ja, du er død. Nå, okay. Fordi du brændte mig. Nej, for jeg dræbte dig. Nå, okay. Hey, Rune, Ja, jeg skal bruge en stak læder. okay, det har jeg ikke. For du bruger lige... Useless. Useless monkey. Hvor fanden er du? Jeg er ikke respawnet endnu. Nå. Hvad fanden laver du så?
you. Jeg kan godt lide, at der er blevet cleanet rimelig meget ud i spawn. Det er mig. Mm. Det var lidt kaos der tidligere. Det havde jeg set. Hjalte han hacket. Det gjorde vi ikke. Admin abuse. Ja, men han gjorde sig selv dødelig der på at dræbe ham, så...
Runde. Hmm. Me.